Okay, hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang den danske kartoffel, eller det Danish Potato.dk, som jeg selvfølgelig også kalder mig selv. Vi er tilbage her i Famsemøde 2017, og det er søndag i dag, så jeg tænker faktisk, at vi kommer til at spille tre episoder i dag. Den her video, den er kommet ud rimelig tidligt, klokken er 9 lige nu her, når den her den kommer online. Så jeg håber selvfølgelig, at I er stået op, og jeg håber, at I er klar til at spille noget Famsemøde 2017, som altid. I må meget gerne give den her video et kæmpe like. Lad os se, om vi kan få 10 likes på den. For ligesom at give et godt identifikation af, at det, I kan faktisk godt lide, at jeg uploader 3 gange om dagen i dag. 3 gange i dag, det er sindssygt, synes jeg i hvert fald selv. Men i den her video, som I nok så på titlen, og også på den her lille billede, eller thumbnail, som det hedder på engelsk, så skal vi i gang med at kigge på en anden map. Det er en map, der hedder Green River 2017 selvfølgelig. Og den er for en modder, der hedder Bart NLD Farmers. Og der står lige lidt tekst her. Velkommen til Green River 2017. På grund af den store succes af Green River map i Farmsmøde 2015. Stor tak til jer. Så har Bart altså gjort sig klar til at også bringe den her til Farmsmøde 2017. Og der er mere end 160 hektar af marker, så den er rimelig stor den her, og der er missions og så videre og alt muligt sygt gøjl her i. Så jeg tænker sådan set bare, at vi går i gang med at spille her. Så det er bare at gå ud, gå ind i career mode, så starte et nyt save game, easy, og så skal vi bare lige finde mappen her. Alstein, Broxton, Emerald, Pacific, for godt, Gorala, Green River, og så starter vi ud her, continue, deselect all, select all, start, og så burde vi være i gang her. Det tager ikke så lang tid at starte op her, tror jeg ikke. Green River. Den ser faktisk rimelig vild ud her fra starten, jeg kan allerede se. Rimelig stor farm man har her på, eller rimelig stor gård man har i det her map her fra starten af. Og vi er klar til at komme i gang med den nu. Og det er tidlig morgen, som altid, som I nok kan se. Lad os lige skrue tiden op en gang, så vi kan få lidt lys på. Jeg ved ikke om jeg er hjemme på farmen her. Men det, jo, det er jeg. Jeg er hjemme på min farm, kan jeg se. Jeg skal lige indrømme, at jeg har aldrig spillet den her map før. Så det er sådan rimelig nyt for mig også at komme ind og kigge på den her. Men den ser rimelig fed ud. Sådan fra starten er her mit stovhus, eller mit stuehus, som det hedder. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det stovhus. Det er fordi, jeg kommer fra Nordjylland. Eller Vendsyssel, der snakker med Vendbomål. Stovhus. Så det er sådan rimelig sygt, i hvert fald synes jeg selv. Det er nogle pæne planter, jeg har derinde. Er det has? Nå, hvad? Hvad har vi her? Doorstep is... Det forstår jeg ikke lige, hvad der står der. Men i hvert fald så er det her det nye hus her. Og der er også lige kamera deroppe, hvis nu der skulle komme nogle stjælende åbenbart. Så er der lige sat security camera op, altså sikkerhedskamera åbenbart. Jeg ved ikke lige hvorfor, men sådan er det jo nok herude på landet nogle gange. KCH der. Starter ud med sådan 1455'er der. Og Great Plains såmaskine, selvfølgelig sygt nok. Lille kultivator her. De åbner portene. Come on, hvad har vi her? En New Holland. En New Holland, fit. John Deere? Okay, nice. Så har vi en KCH 1465 her også, og en Metal Tech vogn, DB8 vogn. Rimelig vild også, synes jeg. Lad os på åbne den her også. Er det ind til køerne, eller hvad er det her ind til? Oh shit. Det var sådan set ind til lidt af det hele, tror jeg. Og der kan man se, der er han lige inde på farmesmøtter her, eller sådan lidt andet. Wow, griner nok. Vi skruer lige tiden ned igen. Undskyld. Sådan der. Open. Sesam open. Så er vi herinde. Jeg tror måske det her, det er et sted til køerne, eller i hvert fald til nogle dyrkæder. Så meget kan jeg da se. I hvert fald. Jeg kan også høre nogle høns her. Oh snap. Der er mange høns herude. Hvad? Satan. Så har vi den her. Wool pallets.
Okay, så det er bare lige her, at de her uldpaller, de kommer, når jeg får nogle får. Det er da sådan set fint nok lige at vide. Og det såsæd, der er der, det viste jeg nok allerede. Så det er jo perfekt. Den ser rimelig stor ud. Lad os lige prøve at hoppe herop en gang. Wow. Oh snap. Oh snap. Det ser rimelig, den ser rimelig ud nu, den her map. Er det A, der ligger her? Det tog jeg lige 4 A. Så det er sgu rimelig fedt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge A'en til, men man kan selvfølgelig bare svide på en pande og så lave nogle spejle af. Fordi så ligner det lidt et spejl, hvis I forstår. Nej, det var ikke sjovt. Men jeg tænker, at vi skal gå lidt på opdagelse her i mappen. Så lad os lige komme over til vores lille maskine her. Eller vores lille... Nå... Vores lille... Ja, maskine. Hvorfor kalder jeg det maskine? Det er selvfølgelig en maskine, men vores lille bil her engang. Wow, what? Hvorhen er vi på vej hen? Vi er på vej den her vej. Jeg har altså en mark hernede, der hedder mark nummer 27. Så det synes jeg lige, vi skal tjekke den ud. Oh snap. Det er jo det, der kan ske det der. Men nu er vi nede på mark nummer 27 i hvert fald. Det ser rimelig fedt ud, synes jeg da. Lad os lige prøve at komme hen på mark nummer 18. Det kunne være rimelig grineren, hvis vi kunne det. Wow. Wow, wow. Lander den, lander den. Yes. Mark nummer 18, det må så være herovre. Den er lige herovre faktisk. Sådan der. Så jeg ejer faktisk de her to marker fra begyndelsen, altså mark nummer 27 og mark nummer 18. Det er dem, vi har fra begyndelsen her i spillet, så det er sådan set, synes jeg i hvert fald, at det synes jeg, det er sådan, det er meget godt i princippet. Lad os lige køre op til nogle af de syge marker heroppe, hvis vi kører den her vej. Så burde vi komme op til nogle af de syge marker, tror jeg i hvert fald. Men jeg er selvfølgelig ikke helt sikker på det. Oh. Der var lige et hegn der, som jeg åbenbart lige kørte igennem. Sygt nok. Og der var lige endnu et. 1, 2, 3, 4 markerne heroppe, de ligger sådan rimelig tæt på hinanden, vil jeg sige. Så det er jo perfekt. Man kunne måske godt putte dem sammen, hvis man har lyst til det. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om man har. Men det var i hvert fald noget, man godt kunne gøre, hvis man, tænkte over det og så videre. Og så videre, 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 og så videre. Hvad har vi egentlig herovre? Er det et sted, hvor vi køber køerne? Hvad fanden? Ja, det er åbenbart kolstallen her, hvor vi skal købe vores køer. Fedt nok, mand. Fedt nok spæ. Eller hvorfor siger jeg det? Men i hvert fald så er det stadig ikke fedt. Som der ikke er noget spæ, bad, noget. Mæhæ. Så prøv at se om vi kan gå herop en gang. Wow. Så er vi inde i maskineriet. Lad os give den noget John. John her. Ouch. That really hurts, Charlie. It really hurts, Charlie. Okay, jeg tror, hvis jeg kommer ned i bunden af den her, så er det sådan en lille jump her, vi lige kan prøve at tage. Jeg ved ikke, hvor stort det er, og hvor man overhovedet kommer til at jump af det. Oh, lidt måske.
Men i hvert fald så er det her, som sagt, den første video, jeg uploader i dag. Jeg synes faktisk, at den her map den ser rimelig fedt ud. I kan downloade den ind i beta-sektionen i Farmersmith 2017, som jeg lige viste i starten af videoen her. Men ellers så tænker jeg faktisk, at jeg afslutter dagens episode, så jeg vil bare sige endnu en gang stor tak, fordi I gad at se med. Og selvfølgelig husk at subscribe og give den her video et kæmpe like, hvis I synes, den var fed. Og så ses vi senere i dag til vores anden video. Tak fordi I så med. Hej hej. Adios amigos.